Hvis du vil have sådan noget sjovt, så skal du komme her. Det er jo den bedste aften for dem. Velkommen til TV-Vision. Der findes noget, der hedder LAG-midler, L-A-G, og det er penge, der gives til forskellige projekter. De har haft en nytårskur, hvor det var, at der har været en lille konkurrence, man skulle tage nogle billeder af forskellige projekter, og de bliver overrakt til fotograferne. Allerførst skal vi høre formanden fortælle om, hvad er LAG-midler. Ja. Flemming, LAG-midler, ja. Det er jo en masse penge, I bruger til en masse mennesker, eller er det mange penge til få mennesker? Det er både og jo. Nogle gange kan det være en erhvervsvirksomhed, hvor der kun er måske en to ansat, der får LAG-midler, og så udvikler virksomheden sig derfra. Og det kan også være en landsby, der får penge, hvor der hele landsbyen står sammen, hvor der måske er 1500 indbyggere sammen omkring det projekt. Så det er både og. Det er både, at vi giver til mange mennesker på en gang, det giver også nogle gange til få mennesker på en gang, som vi ved kan være med til at udvikle området. Hvor kommer LAG-midlerne fra? Det er jo en del af EU's landdistriktsprogram, og EU's landdistriktsprogram, der får vi 5% af de midler, der er tildelt Danmark. Resten går jo til landbrug og til miljø, men vi får altså fast, at vi får de her 5%, og det svarer cirka til 62 millioner om året, at vi har i de LAG-foreninger, der er rundt omkring i Danmark, at vi kan dele ud. Og så sender man bare en ansøgning, og når I så har godkendt det, så får man bare pengene her nu. Så nemt er det. Så nemt er det desværre ikke. Det er i spørgsmålet, om man sender en ansøgning. Der har vi jo koordinatorer på vores kontor til at hjælpe folk med at lave ansøgningen, fordi den skal jo kunne opfylde nogle af de mål, vi har sat os i vores udviklingsstrategi, som vi har lavet dengang vi startede af den her programperiode. Og så skal det jo kunne opfylde nogle af de krav, og der har vi et pointsystem, som vi går ud fra, hvor højt score kan det få i den sammenhæng her. Så det er ikke noget, man bare lige sætter sig ned i løbet af en halv time og laver en ansøgning. Den skal gennemarbejdes, vi skal have en forretningsplan, vi skal også være sikre på, hvis nu, at det er et firma, vi giver penge til, at det er bæredygtigt, at de kan skaffe den medfinansiering, der skal til. Det er ikke bare lige at så sige, jamen jeg vil gerne lige have 100.000, så nemt er det, får man ikke pengene i den sammenhæng her. Når vi har godkendt det i bestyrelsen, bliver det sendt ind til Erhvervsstyrelsen, og så er det dem, der går det igennem, og i sidste ende er det selvfølgelig EU, der godkender det. Men så langt, der er det godkendt inden den tid i hvert fald. I havde nytårskur, hvor det var, at der blandt andet var nogle spejder til stede. Ja. Hvad har de fået penge til? Jamen, de har fået penge til at udvikle noget, der hedder den grønne, byens grønne hjerte over i Rejstrup derovre. Og det er i spørgsmål, om de har lavet nogle forskellige ting for lokalbefolkningen derovre. Der blev lavet nogle bålhytter, der blev lavet nogle shelter, der blev lavet nogle legeplads derovre. Og det har givet et helt andet liv i den landsby. Det har jeg talt lige med dem til nytårskuren, og det har fået penge også, både fra os og fra den centrale landdistriktspulje. Og de var faktisk nomineret til landdistriktsprisen i Danmark, fordi de har gjort det, de har gjort. Og det er spejderne derovre, der har stået for det. Der er en ung mand der, der er spejderleder, som siger, at det her, det skal ikke være en død by, det skal være en levende by. Og det har han så fået penge til. Og den har bare blomstret op, den by, efter den tid her. Der er også nogle andre virksomheder, der har fået penge. Hvad er det for nogle? Ja, altså vi har, jeg kan sige det lige tidligere, skal det være nogle projekter, der er nu, eller nogle tidligere? Nogle, der er meget specielle. Dragsholm Slot for eksempel, de har fået til indretning af lade, og ja. De har rigtig mange penge i forvejen. Hvorfor skal de have til? Ja, men det som Dragsholm Slot vil gøre op med den lade der, det er faktisk, at de vil tilbyde lokale producenter at komme og få forarbejdet deres varer i den lade der. Det er ikke et spørgsmål om, at Dragsholm skal have glæde af det på den måde. Det er et spørgsmål om, at lokale producenter kommer der. Der er nogen, der har et halvt hektar med solbær. Men det er for dyrt for dem at etablere alle de krav, som fødevaremyndighederne har. Så kan de komme derned for at forarbejde, og så sælge det bagefter. Og der er mange andre produkter, man kan gøre på det samme måde, og det er det, det skal være med til. Jeg har set det over på Fyn, på sådan et erhvervshotel, og de laver det samme, fordi så kunne de udnytte deres kapacitet på
af medarbejderne i en meget længere periode, end bare lige der, hvor de skulle lave mad til gæsterne. Og de har jo den fødevareindsigt, der skal til de medarbejdere, der er på den måde. Det er det, der skal være på Dragsholm også. Har der været nogle andre spændende projekter, hvor det er et, jeg sagde, åh, det må vi støtte? Ja, det, der kom faktisk for et par år siden nogen, der havde en idé til at lave en ny ramme til bivoks-tavler. Og det er normalt lavet i træ til de her bistader. Så kom der nogen, de havde fundet ud af, at man kunne lave det i plastik. Og jeg vil sige, jamen er det noget, der sådan er det noget, man kan sælge, ikke også? Og det er det. Og der har ikke været nogen andre før, der har lavet det. Og det problemet med dem i træ, de giver sig hver gang, hvor de skal blive vasket. Og hvis ikke de bliver vasket, kommer der sygdom til bierne. Og så kan de ændre sig, sådan så rammerne, det bivoks, de skal sætte ind i, de passer ikke ind i. Men det gør de. Plastik, det giver sig ikke. Så det der har måske 200-300 bistader, der er det bare rigtig mange, de skal stå og klippe til, hvis ikke de har det her plastik. Og jeg har lige set den anden dag, at de har faktisk fået succes med det. Det er en far og to sønner, der skal ud og sælge det. Og bistader er noget, du har overalt i verden, faktisk. Det er ikke engang, det er jo ikke bare Danmark. Og de har så fået en plastfabrik til at skal producere de her rammer der. For første gang, så tænker jeg på, en ramme, det kan da ikke være noget problem at lave det. Men det har det altså været. Og nu har de taget patent på det, og kan komme ud og sælge den i hele verden. Jeg synes, det er sådan et spændende projekt i hvert fald, jo. Et af jeres mål, det er også turisme. Hvordan foregår det? Jamen, det kan foregå på mange måder. Det kan foregå ved, at vi støtter en turistvirksomhed. Det kan være med, at vi støtter noget markedsføring på en turistvirksomhed, for eksempel, ikke også? Og jeg vil sige, at vi har faktisk fået rigtig mange projekter ind med, der er turisme relateret, og der har vi faktisk skabt rigtig mange arbejdspladser i den sammenhæng, det er også jo. Og det synes jeg jo, at det er jo spændende. Hvis vi nu tager sådan noget som det, der hedder Rystnes Rundt projekt derude, hvor vi har støtte af flere omgange. Jamen, fra at det var en landsby og en halvø, der ikke var ret mange, der kendte til, jamen så er den lige pludselig blevet kendt nu, fordi vi har været inde og understøtte, og så er der andre, selvfølgelig andre fonde også, fordi det er rigtig mange penge, det har drejet sig om. Men vi har været dem, der var først, og ligesom sagde, okay, vi tror på det her, så er der andre fonde, der også tror på det. Og det er det, der vi fundet, det er virkelig blevet en succes, også turistmæssigt derude. Både for lokalbefolkningen, så kan man sige, hvornår er du turist? Er det, når du kommer langvejs fra, eller er det, når du kommer fra Kalmborg og er ude på Rystnes, så er du faktisk også turist, kan man sige. Dækker i hele landet, eller kun Region Sjælland? Vores lag her, den dækker kun, den dækker fem kommuner. Det er Odsherred, det er Holbæk, det er Lejre, det er Sorø og det er Kalundborg kommuner. Så er der andre laggrupper på Sjælland, men for eksempel hvis du er inde omkring København, de kan ikke få støtte fra de midler, som vi har med at gøre her. Andre store byer i Danmark kan heller ikke få del i dem. Altså det er beregnet til, at vi skal bruge dem ude i landdistrikterne. Og hvis nu at det går for godt, for eksempel Ringsted Kommune, den går for godt, de kunne ikke få lagtmidler, derfor så er Køge selvfølgelig heller ikke, fordi det er også en københavner kommune. Men ellers, de andre kommuner, der får vi de her lagtmidler. Har I givet støtte til et eller andet projekt, som ikke er blevet til noget, og derfor pengene ikke betalt? Ja, det har vi faktisk. Der var en dame herovre i Jyderup, der havde fået og ville køre rundt med turister i en minibus. Men tiden var ikke moden nok til det, og desværre, vi synes, det var et rigtig godt projekt, men hun var nødt til at komme og så sige, jamen jeg er nødt til at aflevere pengene, for jeg har solgt min bil og begyndt at gå på arbejde igen. Så det kunne hun ikke. Altså, det kunne jeg, men rigtig ærgerligt, og sådan møder vi en gang imellem projekter, at der går i vasken. Det kan vi ikke undgå. Men det er jo ærgerligt, men vi har jo gjort vores bedste for, at det kunne lade sig gøre i hvert fald. Ja. Der var nogle af dem, der var med til nytårskuren. De havde fået armene meget hurtigt op, fordi de havde fået bevilget nogle penge. De fik meget hurtigt ned, fordi det tog lang tid, før pengene blev udbetalt fra Erhvervsstyrelsen. Ja, det er det. Og det har været et virkelig besværligt derindefra, og de har haft store personale problemer, kan man sige, i og med, at de flyttede kontoret ned til Nykøbing Falster. Jamen, så har der været noget af en gennemgang af folk. Men
Det er blevet bedre nu. Og så er der dem, der nogle gange bliver der nogen, der bliver taget ud til ekstra revision, og så tager det altså lang tid, og vi kan bare ikke gøre noget. Vi kan prøve at hjælpe så meget og ringe derind, men vi kan ikke, vi har ikke nogen mulighed for at kan gøre ret meget. Og det er selvfølgelig et problem. Kommunerne herude omkring, hvis nu det er et almennyttigt projekt, så har kommunerne sagt, at de vil gerne være med til at mellemfinansiere. Fordi man kan ikke gå over en bank som en forening og få en kassekredit på måske en halv million, det er rigtig svært. Eller også så skal man betale mange, mange procent i rente. Men der har kommunerne så sagt, at de mellemfinansierer. Det kan de, men det må de så ikke for en erhvervsvirksomhed. Og det var det, blandt andet en erhvervsvirksomhed, der nævnte det på mødet, vi havde der. Og de, kan jo, de er jo nødt til at skabe banken og få at låne pengene ind til, de kommer fra Erhvervsstyrelsen. Der var jo problemer før Erhvervsstyrelsen flyttede. Ovenikøbet lang tid før Erhvervsstyrelsen flyttede. Ja. Er det så bare en god undskyldning, man har fået for at svine politikerne til? Jamen altså, det har været op ad bakken nogle gange, også med at få hele bekendtgørelsen og alle de der ting til at falde på plads. Ikke også? Og så har man så været meget længe om at komme i gang med de her udbetalinger. Og vi har, altså vi sagde, at det kan jo ikke hjælpe noget. Vi har et halvt år, og nu tror jeg, man er nede på 2-3 måneder, heldigvis der, men det var jo skrækkeligt for os, at vi havde nogle sagsbehandlingstider, der var så lange, så folk var her næsten dem, hvor det var, de havde søgt til. Ikke? Så, men altså, det er ved at gå den rigtige vej, heldigvis der. Sidder der jo iværksætter og så siger, vi kunne godt tænke os det her det projekt. Hvad er så proceduren? Jamen, proceduren er, den er, at de har et godt projekt, henvende sig til vores koordinator og sige, jamen sådan og sådan, så er hun villig til at komme ud og snakke med dem, eller de kommer som regel over på kontoret med deres idéer, og så ligesom siger man så, jamen det her, hvordan skal det skrues sammen for, at det kan blive et projekt, der kan blive godt, og ligger det inden for den udviklingsstrategi, vi laver, har lavet, jamen så er der chancer for, at man kan få penge i hvert fald. Først og fremmest, så har vi et sponsorbevis, ja, som er underskrevet af vores formand. Vi har også billederne stående herovre, og du ved jo godt, hvad det er for et billede, vi har fået placeret hos dig. Ja. Men skal vi ikke få løftet sløret for det? Skulle jeg sige, jeg har slør med en serviet her. Den er lige der. Skal vi have drejet den rundt? Ja, helt flot. Det ser fint ud. Oj, meget smukt. Det er jo sådan, at den her fotokonkurrence, den hed Lak Uden Filter. Og grunden til, at den hed Lak Uden Filter, er fordi, at det ikke var en professionel fotokonkurrence. Det var en fotokonkurrence, som skulle afspejle lak i den virkelige verden, set med brugers øjne og nyders øjne, børns og voksnes øjne. Og det her billede er taget af en, som har været rundt ude i Tusenæs, skulle lige finde den her, på Turlandet, som er sponsoreret, eller ikke sponsoreret, men som har fået lagtmidler. Og billedet er simpelthen taget herudfra. Og det er Irene, der har taget det. Jeg ved ikke, om Irene faktisk er her lige nu. Irene, er du her? Du var lige derovre. Irene er lige kommet ind ad døren. Irene, kom du herover? Ja, det er jeg godt. Jamen, så vil jeg jo sige tillykke. Du har været så heldig vinder af en gin op fra Røsnes. Ej, og tak, fordi du har taget et rigtig lille vinde. Skal jeg begrunde, hvorfor vi har valgt det her billede? For dem, der ikke kan se det om bagved, så er det jo en sø, som jeg ikke personligt kender, med en masse siv og en bro. Og der er bare sådan en ro i det her billede. Der er en renhed, og der er en natur og en ægthed. Det er noget, vi selv står for i vores virksomhed, også i vores område, og jeg tror, det afspejler rigtig mange dejlige steder herinde. Så det har vi valgt. Så. Den næste sponsor til fotokonkurrencen, det er Det Vilde Køkken. Og Det Vilde Køkken har også selv fået tildelt lagtmidler. Der er ikke kommet en slutudbetaling endnu. Vi har fået besøg i Landbrugsministeriet i stedet. Ja, den har været derovre til intern kontrol. Det er jo sådan, det er, når man har med EU-midler at gøre, så kan sådan nogle ting ske undervejs. Det vil desværre ikke altid have over i lagadministrationen herude.
hvad Erhvervsstyrelsen vælger at udtage til kontrol. Men til trods for det, så er det et skønt projekt, og hvad I har formået at gøre derude, det er rigtig fantastisk. Det fortjener I hvert fald også en hånd. Nu har vi to billeder af alle vores ting derude, så ligger det ene billede mere ægte end det andet. Nå, vi skal til det. Vil du have lov at have den her? Ja. Skal jeg? Kom lige til styret. Kom frem her. Det er ikke sådan med hjørnelokaler her. Nej. Jamen, vi har valgt det her billede. Hvis ikke I kan se på billedet, så sidder der en helt flok af dem derhenne. Det er sådan et billede af spejder, der er halvt nede i åen, og har fuld gang i at udforske naturen og bruge naturen. Og det er jo lige det, der passer os i det vilde køkken, fordi jeg er jo selv naturvejleder, og jeg er jo også det ude næsten hver dag for at hente mad ind til køkkenet, og vi prøver at få alle vores gæster til også at gå ud og hente mad ind i deres eget køkken. Så vi bringer jo naturen ind på vores tallerkener, og derfor synes vi, at det her det kunne være et rigtig fint billede at dokumentere det med. Så der er liv og lyst til opdagelse i det her billede. Noget af det, der blev lagt vægt på, da det var, at vi skulle i dommerpanelet vælge mellem de 100, eller lidt over 100 billeder, der var sendt ind, det var også, at man i det her projekt kunne se, hvordan børn blev inddraget i noget, som har modtaget lagstøtter, eller lagstøtte. Og det er jo noget, som vi godt kunne tænke os at belyse. Vil I se den derovre imens? Kunne belyse lag, at lag er til alle. Lag, det favner hele udviklingen i landdistriktet. Og vi er jo også meget interesserede i at fokusere på bosætningen i landdistrikterne af yngre og også børnefamilier. Så det var en af tingene, som vi synes, det her billede kunne. Så må de hellere komme op. Ja, I må komme op. Vi sender til. Og jeg kan se, at du er ikke fotografen, for du er med på billedet. Ja, men det er det. Det er Carina, der var fotografen, ja. Og hun er desværre ikke med. Nå. Men der er et gavekort for to, brunch for to, og der kan man jo så møde op en søndag og smage nogle af de urter, vi samler ind, og så kan man få at vide, hvor de er samlet, og hvordan man kan bruge dem. Så vi glæder os til at se et par af jer. Men tusind tak. Ja, tillykke. Det på rundtur. Det får du lov at få med over her også. Ja. Så har vi den tredje sponsor, som ikke kunne være her i dag, men det er Dragsholm Slot. Og Dragsholm Slot har jo også fået lagmidler til at i sidste uddelingsrunde til at lave ja, herskabsstallen, hvor det er meningen, at Dragsholm har tænkt sig at hjælpe lokale producenter med at forædle deres fødevarer. De har tænkt sig at bakke op om de lokale producenter ved at stille noget af deres ekspertise til rådighed, og ved at inddrage de lokale fødevarer i deres egen produktion for at være med til at give dem et boost på det kommercielle marked. Og det er jo sådan nogle projekter, hvor vi ser, at lagmidler ikke kun gives til én, man får en afledt effekt for rigtig mange nydere. Og det er jo skønt at se, hvordan vi kan være med til at bidrage til en større og hel udvikling inden for en branche. De kunne desværre ikke være her i dag, som jeg sagde, så jeg får lov at afsløre. Det tredje billede er lidt anderledes, men et fantastisk billede. Det er et billede, der repræsenterer Futureland, som er et projekt, der foregår nede i Lejre. Det er et ungdomsprojekt, der i sin helhed, i hvert fald på lagsynspunkt, går ud på at se, hvordan at unge mennesker godt kunne forestille sig, at en by i landdistriktet kunne se ud. Hende, der har taget billedet, kan ikke være her i dag, men Sige, du kan jo komme op. Ja. Sige, jeg arbejder også på Futureland. Ja, det gør jeg. Tak. Vil du selv sige et ord om Futureland? Ja, altså du sagde det egentlig meget fint. Altså det vi prøver at arbejde på, det er at engagere og motivere unge i at forme fremtiden uden for storbyen. Og ligesom prøve at skabe bro imellem de etablerede institutioner og politikere til ligesom at få unge ind i beslutningen af de
her beslutninger, der skal træffes, når man nu udvikler lokalplaner og skal lave nyt erhverv, eller hvad nu end museer, og sådan prøve at skabe bro imellem det her, fordi unge forsvinder, især i lejre har vi nærmest ikke nogle unge. Så hvordan kan man så bruge de unge, der er der til at få dem ind i udviklingen af landdistrikter og små byer? Så det er vores projekt, vi arbejder på, og det her var en camp, vi havde, hvor vi inviterede en masse unge ud for at prøve at udvikle FutureLand med os. Hvordan skal det se ud? Hvordan skal vi gøre det? For ligesom at have dem. Så vi laver meget co-creation og få folk og unge med ind i vores proces. Mm. Der er blevet stillet lidt spørgsmålstegn med netop det her billede, men når du forklarer, hvad projektet går ud på, så giver billedet god mening, fordi at her der er der en parasol med en masse høretelefoner, der hænger under. Og de her høretelefoner er fortællinger og beretninger for unge mennesker. Og alle unge mennesker og alle deres holdninger kan favnes i landdistrikterne. Så det er nok mere et spørgsmål om billedanalyse i det her billede. Men det er et fantastisk billede, fordi det giver rigtig meget fortælling, når man ved, hvad projektet er. Det var en drømme, bare lige for at sige. Det her var en drømmemaskine, som dem, der var med, kunne gå ind i og blive ført ind i en drøm i forhold til at finde ud af, hvad er det, de gerne vil for fremtiden. Så skulle ind i den her drømmemaskine. Så det er det, ligesom symboliserer fremtidens drømmemaskine. Du kan få lov at tage et gavekort med hjem til Maria. Ja. Ja. Det er en middag til to. Fantastisk, tusind tak. Så du må hilse mange gange. Ja, og så nu får du sådan en gavekort. Jamen, så vil jeg gerne på erhvervsforeningens vegne byde jer alle sammen velkommen. Det er næsten ligesom i skolen, kan jeg se, at alle sidder nede bagved, at der kan nogen, der tør på heroppe. Der er masser af plads heroppe, altså. Det ville være dejligt, hvis I lige rykkede et bord frem alle sammen, så var I lidt tættere på. Det tror også Rasmus og dem, når de skal spille, er glad for. Nå, velkommen til. Allerførste gang, at vi her i Erhvervsforeningen laver den her prisuddeling, og det har vi glædet os rigtig meget til. Vi har også været rigtig spændte på at se, om der kom nogen og vil være deltage i det her, og det ser godt ud, der er rigtig mange. Det er glade for. Vi er super glade for, at Sparekassen Sjælland Fyn har taget initiativ til det, for det er dem, der er kommet med idéen og sagt, om ikke det var på tide at begynde at honorere nogle af alle de frivillige ildsjæle, der er i Jyderup, og nogle af de virksomheder, som gør en forskel for vores lokalområde. Og det synes vi var en rigtig god idé. Så der skal lyde stor tak til Sparekassen og Jens Varling for at have taget initiativ til det her. Den her pris, som vi nu skal overrække, jeg har igen lovet, at jeg ikke siger, hvem det er. Men det gik jo så godt lige før. Men i hvert fald så er det enormt glædeligt for mig, at vi har så mange frivillige, også her i Jyderup. Og den person, nu var jeg lige ved at sige det igen, men den person i hvert fald er vedkommende, der modtager ildsjælprisen i år, gør i den grad enormt meget for andre. Personen er blandt andet med i ældresagen, hvor der arrangeres gåture og cykelture for de ældre. Jeg har faktisk været med ude på et tidspunkt med cykel. Det var en ret skæg oplevelse, vil jeg sige. Vedkommende koordinerer den årlige affaldsindsamling, er aktiv i løbeklubben og i genbrugsbutikken, og har i mange år været bestyrelsesmedlem i både tennis og løbeklubben. Og nu vil jeg ikke sige, hvem det er, jeg vil bare sige. Har du det hele med i talen? Og det har jeg sikkert ikke. Men vil du lige fortælle, hvem det er, der har vundet det?
Jeg tror, at alle her i salen er enige om, at Ruth har fortjent prisen. Ja. Ingen tvivl om det. Tillykke med det, Ruth. Nu er det jo sådan, at de 5.000 kroner skal man som ildsjæl donere til en eller anden forening eller andet. Og jeg ved ikke, om Ruth har styr på det nu, men ellers så inden for en uges tid måske. Jeg vil læse sådan noget om det i medierne, hvem du har doneret til. Endnu en gang tillykke med det. Altså, da jeg hørte, at jeg var blevet nomineret, der blev jeg bare så glad. Jeg tænkte, skidt med, om man vinder. Det er bare det, man bliver nomineret. Det er virkelig et skulderklap. Jeg er rigtig, rigtig glad. Og jeg bringer selvfølgelig de 5.000 kroner videre til min forening, som i det her tilfælde bliver Ældresagen. Vi er jo en forening, der er i meget stor fremgang, og jeg skal netop her om 20 minutter skal jeg til frivillig nytårskur, hvor vi er oppe og have over 70 frivillige alene her i Tornved-Svindingen. Så jeg siger endnu en gang tusind tak, og vi bliver bare ved. Og jeg kunne godt tænke mig at slutte med Mother Teresa, som alle næsten ved, hvad er, det håber jeg, hvem hun er. Hun siger, du får, hvad du giver. Tusind tak. Og så vil jeg præsentere et nyt stykke smørbrød, som egentlig, fordi det er jo en sportshal, har jeg lavet et stykke smørbrød til badminton, som jeg så kalder en fjerbold. Og de kan rigtig godt lide at spise kyllingsandwich. Så jeg vil selvfølgelig lave et stykke med kylling. Og så en lille smule en sød peberrodsdressing på. Og der skal jo bacon. Ingen kylling uden bacon. Og så en lille smule peberfrugt på toppen. Og jeg laver et stykke, en lille håndmad. Så vil jeg lave et mellemstykke smørbrød. Og til sidst et luks. Og der vil jeg så starte med lige at komme lidt salatblad på. Det må godt være noget med farver, fordi der er jo ikke specielt meget farve på en kylling. Og der har jeg så simpelthen kogt kylling med lekar i, bare for at give den en lille gul kant. Og lidt smag. Så for fremtiden, når man skal op og spille badminton i Vipperødhallen, så bliver man nødt til at gå op og købe et stykke med fjerbold. Så nu hænger den lidt på dem. Og lidt peberrodsdressing. Og så skal der lidt bacon på. Det bliver en pæn mad jo. Så vil jeg komme lidt gule peberfrugter. Dem har jeg så skåret meget, meget tynde strimler. Og den får også bare en enkelt lille tomat. Således, tre stykker med fjerbold.